Araberstutteriet Kirk Arabians har holdt til i smukke omgivelser ved Martofte på Nordfyn siden 2006. Vi gik i gang med det her projekt med araberhestene, fordi vi vil gerne være et sted, hvor dyrevelfærd er i højsædet, og hvor vi gør alt, hvad vi kan for, at hestene har det så godt som muligt. Som lille pige, der havde jeg sådan en drøm om araberheste. Jeg tror, det er mange rideskolepigers drøm at have araberheste. For det første så er det en specialrace. Det er en af de helt oprindelige hesteracer, der findes på lige fod med islænderhesten for eksempel. Og det gør, at den er meget typefast i sit udseende. Den er meget typefast i sin karaktertræk, altså sit temperament også. Når du kender en araberhest, så kender du på en måde dem alle sammen. Du ved, hvordan en araberhest den reagerer, og hvordan den modtager de oplysninger, man prøver at give videre til den. Og så er de typisk små, hurtige heste med noget mellem ørerne. Det kan jeg godt lide. Araberhesten er en utrolig sjov hest at arbejde med. Den er meget lærevillig. Den er følsom på den gode måde, så den er til at håndtere, også uden at skulle bruge mange kræfter på det. Det jeg mærker i min hverdag, det er, at der er en kæmpe forståelse for hestevelfærd og i det hele taget sundhed omkring heste. Der er en kæmpe forståelse for, at man som personale skal have det godt for, at hestene får det bedst muligt. Det, der er specielt ved Kirk Arabians, det er, at det er et forholdsvis lille stutteri med få heste, men vi har rigtig gode heste, og stutteriet er i en rivende udvikling, både avlsmæssigt og konkurrencemæssigt. Vi vil gerne fodre dem så godt som overhovedet muligt. Vi vil gerne træne dem på den bedst mulige måde. Vi vil gerne sørge for, at de kommer ud og får lov til at være hest hver dag. Ikke kun når det lige passer ind, men at de rent faktisk hver dag kommer på fold. Vi gør, hvad vi kan for at optimere hestenes trivsel. Vi bruger blandt andet spagbehandlinger, hvis vi har skadet heste, og vi bruger massage til at optimere træningen og sørge for at undgå, at der opstår muskelspændinger og skader. Den sunde hest starter jo helt fra hoven, og jeg er uddannet beslagsmed og har arbejdet som beslagsmed i mange år. Det er et punkt, vi lægger meget vægt på at optimere hestenes holdbarhed ved at styrke dem og hjælpe dem bedst muligt med gode beslag. Her på Kirk Arabians gør man jo meget ud af at ville udbrede araberen som dressurhest. Og en gang om året er der et dressurstævne, hvor alle fra hele landet har mulighed for at komme og vise, hvad de kan på deres araberheste. Jeg vil sige, at Sonix, det er sådan en hest, vi kun får én gang i livet. Vi har simpelthen været så heldige. For mig der er han den komplette hest. Han er smuk, han er klog. Han har bare sit temperament, som er helt unikt. Du kan præsentere ham for alle situationer, og han bevarer overblikket.
Samtidig så har han jo kvalitet, altså ridemæssige kvaliteter. Han har rigtig fine gangarter, han har super fin skridt og en helt fantastisk galop. Og så har han en rigtig god, funktionel, fin trav, som der kan udvikle sig, han kan blive stærkere, og den kan blive udtryksfuld. Han starter med at blive trænet i lange liner af Jan. Altså, du kan overføre rigtig meget af det her med træning i de lange liner til dig. Når du så kommer på ryggen af dem, så er der noget mund, og de ved, hvad det betyder at dreje til højre og til venstre. Det er sjældent, at jeg rider på mere end 4 dage om ugen. Dressur. Og så går han rigtig meget på fold og har fri, og vi rider lidt ud i naturen. Sonix har sammen med Signe opnået stribevis af flotte resultater på dressurbanerne rundt omkring. Og så er Sonix som den første araber nogensinde kåret som forædler i dansk varmblod. Når vi tager til stævner med ham, så er han jo meget cool. For eksempel når vi har været i Herning, både til da han blev kåret og efterfølgende har vi været derovre med ham hvert år og reddet på banen og fyldt tribunepladser og musik og højtaler, og han er fuldstændig kold. Altså han vokser sådan lige lidt hen over ryggen, og så tramper han derudad. Jeg er ret sikker på, at han bliver det, man betegner som en stempelhingst. Altså, du er ikke i tvivl, når du ser et afkom, at det er en Sonix. Vores avlsmål, det er jo at avle de her smukke fuldblodsarabere til at ride dressur på især. Så vi kigger meget, når vi vælger avlsdyr, så kigger vi meget på, at de skal have en god størrelse. Vi kan godt lide at have dem på de der 1,55-1,60. Og så skal den jo frem for alt ligne en araber. Man skal slet ikke være i tvivl om, at det er en araber, når man ser den.